til dig, der søger lys, luft, plads og tryghed på dejlige Djursland. Velkommen til 8570 Trustrup Lyngby. Vi flyttede hertil for 10 år siden for at starte familie. Så vi var rigtig glade for, at der var letbane og lægehus og skole, børnehave, cykelstier. Velkommen til et område, hvor der er plads i daginstitutionen, SFO og på skole. Og så har vi så startet op med vores produktion her, og jeg lever i dag af at sælge æg og grøntsager og honning her fra gården Trustrup Gård, her midt i Trustrup. Så det har vi været rigtig glade for. Velkommen til et område, hvor man oplever årstidernes skiften, dagens rytme, lys og mørke. Vi har det meste, og vi vil gerne dele med dig, der ønsker at komme på landet. Her er der råd til mere, og du får bedre plads, såvel inde som ude. Her er billige grunde og huse og et veldrevet fjernvarmeværk på forkant. Her på Trustrup Lyngby Varmeværk leverer TLV Forsyning varme, ligesom det gør over store dele af Djursland. Her på Trustrup Lyngby Varmeværk, der er det solvarme, der producerer det i dag sammen med træflis. I løbet af en kort årrække, så omstiller vi produktionen til bæredygtig varme, produceret udelukkende på grøn strøm fra vindmøller og solceller igennem varmepumper. Vi har en tilslutningsgrad på 95% af ejendommene herude, så det har været en stor succes at have den billige varme igennem 30 år. Velkommen til et område, hvor der er plads til udfoldelse og passion. Velkommen til et område, hvor der er plads på hold i idrætsforeningen. Velkommen til et område, hvor man kender sin nabo. Velkommen til et område med højt til loftet. Jeg hedder Frederik Schmidt, og jeg driver butikken Min Købmand Trustrup sammen med min kæreste Camilla. Byen er i udvikling, og her i Trustrup der handler vi lokalt, og vi giver også tilbage til byen. Vi støtter op om arrangementer, lokale arrangementer. Vi bor tæt på Grenå og Ebeltoft. I Grenå er der biograf, kulturhus og amatørteater. I Grenå finder man alle ungdomsuddannelserne. Er du klar til at flytte? Vi er klar til at tage imod, og vi deler gerne alle de gode ting, vi har med dig. Det er til gavn for dig og din familie, og til gavn for lokalsamfundet. Kom til 8570 og bliv en del af vores udviklingsrejse.